Hamborg ligger ikke så langt fra den danske grænse, så det vil være naturligt at tage til Hamborg som endagsturist. Samtidig har Hamborg en stor sportsarena, hvor der er plads til 57.000 sædepladser. Den dag vi besøgte byen, var der gæste fodboldlandskamp mellem Danmark og Brasilien. Og det var sket i det kampen var henlagt til Hamborg, grundet manglende plads i parken i København til de mange tilskuere, der var tilmeldt til kampen. 40.000 danske fodboldfans havde fundet vej til Hamborg, hvilket følgelig satte sit præg på bybilledet den dag. Naturlig første samlingssted er ved Jungfrau Stig og ved Alsteren. En udflugt med de mange turskibe på Alsteren er et tilløbsstykke for turister. Turen går derefter naturligt til Hamborg Nye Rådhus. Det er opført i 1897 og er opført på 4.000 egepæle. Tårnet er 112 meter højt. Rådhuset rummer 647 rum og sale, og rådhushallen anvendes gerne til forskellige udstillinger. I gården findes et flot springvand. Det hedder Hygia-brønden og er udført i bronze. Hygia er ensbetydende med sundhed, og brønden er opført som symbol på koleraepidemien i 1892. Udenfor på Rådhuspladsen findes en mini-kobbermodel af det centrale af Hamborg. Sankt Nikolaj-kirken blev ødelagt under 2. verdenskrig. Tårnet står nu tilbage som en tårnruin, som mindesmærke over skaderne, der blev tilføjet Hamborg under 2. verdenskrig. Tårnet er 147 meter højt, og der er i tårnets indre konstrueret en lynelevator, der fører op til en udstilling i tårnrummet i 76 meters højde. Herfra er der en fornem udsigt over byen med Alsteren og rådhuset i den ene side og ned over havneområdet og floden Elben på den anden.
Nu kan I se, Hanne skal lige se den her også. Hamborg Havn er Europas næststørste havn. Omkring 13.000 havgående skibe fra hele verden anløber havnen årligt. Den gamle elvtunnel er et yndet udflugtsmål. Den er beliggende med en synlig kuppelbygning ved St. Pauli Landungsbrygge. Den er opført i 1911 og består af to tunnelrør på 437 meters længde, der fører under floden Elben. Fire store transportkurve fører biler og fodgængere de 24 meter op og ned til tunnelrørene. Så gjaldt det dagens fodboldkamp, Danmark-Brasilien. Det foregik på Imtech Arena Stadion, hvor der er plads til 57.000 sædepladser. Som man vil se af videoindslaget, er der de fleste pladser besat med de ca. 40.000 danske fodboldfans. Hvad? Åh, det tog du. Hvad tager du bare?
Det er ligesom vi plejer, ikke? Du var lidt rapporter, for der var ikke plads til mig derude. Nej, der var ikke plads til dig, men det var en rigtig god stemning derude. Og jeg har husket at tage nogle billeder og et lille video. Så Danmark lige tabt 3-1, men det var en god kamp. Rigtig god kamp. Ja, tak skal du have.